Hvornår, siger du? Løjtnanten var derinde. Han sagde, han sad og ventede på dig. Nå. Sagde han det? Han var i fuld mundering. Nej, for det var skam ikke mig, han ventede på. Det var dig, han kom. Han kom for at se dig. Nu skal du høre. Den mand er alt for glad for unge piger. Han er en møgsvin af ham. Jeg vil ikke have, at du kommer i nærheden af ham. Forstår du? Hvorfor skulle jeg også gå nær ham? Jamen. Nå ja. Hvor skulle du det? Undskyld, men... Min stakkels pige. Jeg har slet ikke til her. Nu skal vi snart hjem. Jeg holder virkelig af ørkenen. Holder af den måde, den fylder mig. Hvad?